Hold op, så er vi i gang. Det er fantastisk at se jer. Det går, at vi har flyttet lidt rundt her i salen, men I ligner stadig jer selv, og det er jo godt og dejligt. Jeg glæder mig til at være sammen med jer den her weekend. Vi får en god kongres. Og kære kongres, Socialdemokraterne har nu stået i spidsen for regeringen i 3 år. Meget er gjort. Meget venter på at blive gjort. Meget er i spil. Og derfor er budskabet helt enkelt. Vi skal vinde det valg. For tiden er ikke til en ny omgang tvivlsomme skattelettelser. Tiden er ikke til eksperimenter med vores tryghed. Kære kongres, for en uge siden der stod jeg her som gæst hos 3F Industri. Og 3F's formand Per Christensen, som sidder hernede i salen, han opsummerede det ganske enkelt. Det vigtigste regeringen har gjort, det er at føre Danmark trygt gennem krisen. Og som Per sagde, velfærdssamfundet har bestået sin eksamen. Jeg er enig med Per. Det I også kan høre. Arbejdsløsheden går ned. Beskæftigelsen går op. Mennesker kommer i arbejde. Og det skal ikke sættes over styr. Danmark er jo et enestående land. Der findes faktisk få steder i verden, hvor tilliden mellem mennesker er større, end den er her. Der findes få steder i verden, hvor afstanden mellem rig og fattig er mindre, end den er her. Og alt det er jo ikke kommet af sig selv. Det er skabt igennem en politisk kamp, altid med Socialdemokraterne i spidsen. Og tro mig, når vi har et stærkt velfærdssamfund i Danmark, så er det ikke på grund af de borgerlige partier, så er det på trods. Og derfor, kære venner, så er det også nu, at vi skal holde fast. Det er nu, vi skal sikre, at vi får den bedst uddannede generation i Danmarks historie. Det er nu, vi skal løfte den frie og lige adgang til sundhed. Og det er nu, at vi skal tage hul på det næste kapitel i velfærdssamfundets historie. Og derfor skal vi vinde det valg. Jeg er jo også helt åben om, at vejen til det, den er jo ikke helt snorlig. For hvorfor kan man ikke bare ordne det med dagpengene? Hvorfor taler regeringen så meget om økonomi? Er der råd til velfærden om 5 og 10 år? Betyder det noget, hvem der har ansvaret i vores land? Og hvad skal man egentlig tænke om en verden, som føles som om mange ting er i opbrud? Det er også de spørgsmål, jeg møder, når jeg sådan rejser rundt, altså i Danmark. Det er de spørgsmål, man møder, og det er også de spørgsmål, I møder. Man skal ikke tage fejl. Danskerne er dybt, dybt optaget af fremtiden. Og ved I hvad? Det er kun os, der kan give et ærligt svar på de mange spørgsmål. Tag Venstre. Jamen glem alle fromme håb om, at de på et eller andet tidspunkt hiver deres plan op af skuffen. Der er jo en grund til, at de holder den hemmelig. Og så skal de også lige finde ud af, hvem der egentlig er den, der fører ordet i formandskabet den dag. Dansk Folkeparti. Tja, de vil sikkert gerne svare. De svarer på alt. Og helst det, du gerne vil høre den dag. Der er bare et emne, som de altid glider lidt rundt om. Hvad koster det? Så er der måske lidt lettere at svare med de borgerlige, liberale alliancer, de konservative. Der kan man slet ikke nå at stille spørgsmålet, før de råber op, at svaret er skattelettelser. Nej, det er ikke hos højrefløjen, at de gode svar findes. Vi socialdemokrater,
Vi ser fremad. Det har vi altid gjort. Og vi har jo aldrig været maskinstormere. Vi tror på fremskridt, vi tror på vækst og arbejdspladser, tryghed. Vi tror på det Danmark, vi kender. Revolutioner og eksperimenter, både til højre og til venstre, ja, det lader vi egentlig de andre om. Men vi ved også, at vi kan gøre Danmark bedre. Bedre skoler, bedre ældreomsorg, bedre boliger, bedre kræftbehandling, mindre kriminalitet, et renere miljø, bedre levevilkår, når man er dem, som er i samfundets blinde vinkler. Og der skal jo nok være nogen, når de hører om det, vi vil, som siger, at det er lidt for småt og måske også lidt ligegyldigt. At det ikke lyder sådan helt grandiøst og sådan heroisk nok. For os derimod, så er det store og rigtige forandringer i rigtige menneskers liv. Og budskabet... Og budskabet fra vores kongres er enkelt og klart. Vi kan få et Danmark, hvor alle kommer med. Men det kræver, at vi vælger det aktivt og hver dag. Og det er og bliver et langt, sejt træk. Og jeg skal være den første til at sige, at det er lettere sagt end gjort. Det er der ingen tvivl om. Danmark er i bevægelse, og vi mærker alle sammen, at verden er i forandring. Jeg tror faktisk, der er rigtig mange, der har en oplevelse af, at vi lever i en tid med rigtig meget uro og også nye, ukendte farer. I sommer blev et passagerfly skudt ned over Ukraine. Ombord var mænd, kvinder og 80 børn. Vi oplever sygdommen i Vestafrika, som spreder sig hurtigt og voldsomt, og som er svære at kontrollere. Danmark er jo i den sammenhæng et lille land, men vi har også en god og en stærk tradition for, at vi vil gøre en forskel der, hvor vi nu kan. Og vi er og bliver et land, som vores venner ved, at de kan regne med. Og derfor er det også en vigtig kamp, som vi i øjeblikket kæmper i Nordirak. Terrororganisationen IS, den trækker et blodigt spor af ødelæggelse og død efter sig. IS ønsker en åben krig med de værdier, som vi betragter som forudsætningen for vores måde at leve på, vores frihed. Og det er i al sin enkelhed derfor, at vi har valgt, også her, at stå sammen med vores allierede i kampen mod IS. Man kan ganske enkelt regne med Danmark. Men selvom krigen kan synes langt væk, så kommer den jo også på mange måder tæt på. Vi ved, at der er unge, som er opvokset i Danmark, som rejser til Syrien for at deltage i hellig krig. Vi ved, at der er unge, der dræber og dør i den vildfarelse, at de så bliver helte og martyrer. Jeg har kun foragt til overs for dem, der vælger det. De er og bliver en skændsel. Det samme gælder de hadefulde miljøer, der eksisterer i Danmark, som manipulerer de unge ind på det her spor, som kun bringer ødelæggelse. Og hvis jeres had mod Danmark og vores allierede er så stærkt, at dybfødt vold, det er jeres løsning, jamen så husk én ting. Det er frivilligt at forlade landet.
Og til de unge vil jeg sige klart. I kan kun blive sprunget i luften én gang. Bliv hjemme. Tænk på jeres far og mor. Det er ikke kun jer selv, I svigter. Det er jeres nærmeste. Tænk jer om. Og jeg vil slå helt fast. Vi forsvarer os imod ekstremisme. Og nu tager vi også nye redskaber i brug. Hvis der er en mistanke om, at en person planlægger at tilslutte sig fanatikere som IS, jamen så kan vi inddrage passet. Og er du i Danmark på en opholdstilladelse og drager afsted alligevel for at blive en del af den vold, jamen så behøver du egentlig ikke komme tilbage, så kan vi inddrage din opholdstilladelse. Det stærkeste værn mod folkestyrets fjender, det bygger vi i fællesskab. Konflikten i Syrien, det er en menneskelig tragedie, som der kun findes en politisk løsning på. Danmark står for en stærk international solidaritet. Vi har hjulpet med at fragte giftgasser ud af Syrien. Vi er gået forrest, når det handler om konkret nødhjælp. Men uanset hvad, så rokker det ikke ved, at borgerkrigen har sendt millioner på flugt. Og det betyder også, at der er kommet flere flygtninge til vores del af verden. Det kan vi mærke i Danmark. Det er faktisk mange år siden, at antallet af asylansøgere har været så højt, som det er netop nu. De borgerlige, de siger så, at det er fordi regeringen har lempet på reglerne for at få asyl. Det er endnu en urigtig påstand fra de borgerlige. Vi overtog VKO's asyllov uden at ændre så meget som et komma i den. Det gør vi til gengæld nu. Et ganske stort komma, faktisk. Vi vil indføre tidsbegrænset opholdstilladelse til flygtninge, der ikke er personligt forfulgt. Det betyder, at så snart forholdene tillader det, og der er blevet ro og fred der, hvor man kommer fra, så skal man vende tilbage til ens oprindelsesland. Som jeg ser det, er det både ordentligt og rimeligt. Kære Kongres, netop i en tid, hvor der sker meget, er der brug for et kompas. Der er jo nok, som lokker os med lette løsninger og charmerende politiske tricks. Vores kompas, det er stærkt. Det bygger på vores værdier om solidaritet mellem mennesker og ansvar for fællesskabet. Jeg møder rigtig mange mennesker, som siger til mig, vi kan ikke kende vores parti. Hvorfor taler du hele tiden så meget om økonomi og ikke om vores værdier? Og de har jo for pokker ret i, at vi har brugt rigtig meget krudt på at få styr på dansk økonomi. Det var der jo brug for. Fordi under krisen, der mistede Danmark over 100.000 arbejdspladser. Vi var faktisk et af de OECD-lande, som oplevede det største fald i vores velstand. Hvorfor? Jo, fordi VKO-flertallet, de handlede ikke i tide. Først så sagde den ældre Rasmussen, at de økonomiske lærebøger, de skulle skrives om. Og nej, det skulle de så ikke helt alligevel. Så sagde den yngre Rasmussen, at vi er ude af krisen. Og nej, det var vi så ikke helt alligevel. Så 10 år med VKO var dyrt for Danmark. Budgetterne blev ikke overholdt, vigtige reformer blev udskudt, konkurrenceevnen blev forsømt. Det var lettere at gøre det, som var rart, frem for at gøre det, der var rigtigt. Og det er det altid. Og det kan godt være, at det er
smart politisk købmandskab. Men det er ikke politisk lederskab. Den opgave har vi så taget på os igen. Derfor har økonomi fyldt så meget for os. 2020-plan, budgetlov, oprydning i finansielle sektor, reform af SU, kontanthjælp, førtidspension. Men kære venner, lad os nu ikke falde i den fælde, som mange af vores andre venner, altså mest dem ude på venstrefløjen, de forsøger at opstille. De siger, at en ansvarlig økonomisk politik, det er det samme som en blå økonomisk politik. Men det er forkert. Og uanset hvor mange gange det bliver sagt, så bliver det ikke rigtigt af det. Lad os huske på, at de borgerlige vil jo give skattelettelser som en universal kur mod alting. Og det kan jo egentlig ikke undre, for hvis man kun kan bruge en hammer, jamen så ligner alle udfordringer jo et søm. Men det er bare ikke sådan, moderne økonomi fungerer. For i en krisetid, der skal man jo netop bruge alle redskaberne i værktøjskassen. Og det har vi gjort. De seneste 3 år har vi haft det højeste niveau for offentlige investeringer i over 30 år. Vi investerer i nye hospitaler, vi investerer i skoler, vuggestue, plejehjem, og vi investerer i infrastruktur. Spørg bare Magnus Heunicke. Jamen altså, der findes snart ikke den plet i Danmark, hvor Magnus ikke har gang i et eller andet. Altså, han bygger jernbaner, motorveje, cykelstier, letbaner, havne og metro. Og hvis den plet findes, så sig det for himlens og for Bjarne Corydons skyld. Ikke til Magnus, han må ikke vide det. Men når arbejdsløsheden falder, og beskæftigelsen stiger, og der er styr på pengene, så er det fordi, at der sidder en socialdemokrat i Finansministeriet. Sådan er det. Og jeg kunne blive ved. Når der sidder en socialdemokrat i Erhvervs- og Vækstministeriet, jeg tror ikke, der er nogen af tvivl om, at det gør en forskel. Henrik Sass Larsen, han gik langt, rigtig langt, for at finde en løsning, så der fortsat er et slagteri på Bornholm. Det var vigtigt, at der sad en socialdemokrat der. Og med Mette i spidsen, så har vi fået luet ud i Claus Hjort Frederiksens meningsløse aktiveringsmaskine. Og Mettes mål har jo hele tiden været det samme. Vi gør afstanden mellem ledighed og et job kortere. Sådan skal det være. Og nu er spaghetti altså igen noget, man spiser, og ikke noget, man bygger tårne af på et aktiveringskurser. Budskabet er enkelt. Arbejdsløse skal behandles med respekt. Så kære alle sammen, hver eneste økonomiske reform har haft for øje at skaffe arbejdspladser. Skattereformen, Vækstplan.dk, Vækstpakken, 3 finanslov og en 4. på vej. Det handler om arbejdspladser. Og her er nogle tal, som det ikke er til at tage fejl af. I 2011 var byggefagenes arbejdsløshed på 8,6%. Nu er den nede på 5. I 2011 var metalarbejdernes ledighed 7,7%. Nu er den nede på 4,2%. Og i januar 2012, der havde 3F's industrigruppe 10.300 fuldtidsledige.
I juli 2014 var det tal nede på 4.700. Det seneste halvanden år er 27.000 flere mennesker kommet i arbejde. Og ved I hvad? Det kommer ikke af sig selv. Vi skal knokle for det, og det gør vi. For os, der er sund og solid økonomi, det er et middel. Det er ikke et mål i sig selv, men det er et vigtigt middel. Og målet, det er jo stadig det samme, som det har været i generationer af socialdemokrater. Det er jo enkelt for os. Det handler om flere job, bedre velfærd. Det er det, vi kæmper for. Og vi har leveret. Den solide økonomi, vi har leveret, det gør en reel forskel for mange, mange danskere. Vi har sikret flere penge til de pensionister, der har mindst. Vi sikrede ved sidste års finanslov, at vi målretter 1 milliard kroner til de ældre, som har mest brug for hjælp. Og hvor tit har vi ikke talt om, at vi vil gøre noget for mennesker, der lever med psykiske lidelser. Nu sker det. Vi bruger 2,2 milliarder kroner til psykiatrien, og det skal være slut med, at der forskelsbehandles mellem fysiske og psykiske sygdomme. Vi har kæmpet for det. Nu sker det. Vi sikrer, at behandlingsgarantien, den nu gælder alle. Det har den jo skulle hele tiden, men nu sker det langt om længe. Vi står vagt om den fri og lige adgang til sundhed. Vi er stolte af, at ventetider på operationer er historisk lave. De har ikke været så lave, siden man begyndte at måle på det. Og vi har lige fremlagt en meget ambitiøs sundhedsplan. Vi ved, at ca. 260.000 danskere, de lever med en kræftsygdom. Alle ved, at det er en rædselsfuld sygdom. Og derfor er det også uacceptabelt, at chancen for at overleve en kræftsygdom er lavere i Danmark, end den er i vores nabolande Norge og Sverige. Det tager vi nu fat på at ændre. På samme måde, som vi nu sætter målrettet ind, så vi hjælper mennesker, der lever med en kronisk sygdom, kol, diabetes, gigt. Vi tager fat. Vi ved også, at uligheden i danskernes sundhed, den desværre stadig stiger. Den er urimelig. Nu går vi i gang. Vi kan ændre det, hvis vi vil. Men der skal sættes målrettet ind. Vi skal have en tidligere diagnose, en bedre behandling, så vi sikrer flere gode leveår for alle. Og Nick, han har jo, som I kan se, taget vesten på og smørret ærmerne op. Vi handler. Og samlet set er vi parat til at bruge 5 milliarder kroner ekstra på sundhed i de nærmeste år. Vel at mærke, uden at skære på hjælpen til verdens fattigste mennesker. Så det betyder noget at have orden i økonomien. Og det handler dybest set om værdier. Fordi uden sorte tal på bundlinjen og styr på det, så er det jo også svært at give den næste generation det bedste skub, de kan få ind i voksenlivet. Og vi ved alle sammen, hvad det er. Det handler om en god uddannelse. Igen, vi har leveret. Vi har leveret en ny folkeskole med flere timer i dansk og matematik, engelsk fra første klasse, en mere sammenhængende skoledag for vores børn, nye måder at lære på. Og ja, det må faktisk godt være sjovt at gå i skole, og det bliver sjovere nu. Det var jo mildt sagt
ret meget debat, vi havde om den folkeskole. Og derfor vil jeg også seriøst sige, at jeg er meget, meget glad for, at lærerne ude i klasselokalerne, de går så konstruktivt ind i den nye opgave med den nye skole. Jeg synes, det siger noget. Jeg synes, det siger noget om den store professionalisme, der er. Men det siger vist først og fremmest noget om den entusiasme, der er drivkraften hos de danske skolelærere. Og det er vigtigt at anerkende. Derfor, kære skolelærer, I gør en fantastisk forskel for vores børn hver eneste dag, og det vil vi her fra kongressen gerne sige tak for. Hemmelighed, at der stadig er en klar sammenhæng mellem forældrenes baggrund og hvad børnene får ud af at gå i skole. Og det er ikke alle, der er lige godt rustet til at kunne hjælpe deres børn i skolen. Og det gør vi også noget ved. I mandags der var jeg så heldig at være på Katrinebjergskolen i Aarhus, og jeg var også så heldig at snakke med en flok 9-årige piger. Og de fortalte mig, hvordan deres leksikafé fungerer. En synes, det var lidt træls, at det ikke er alle, der dukker op. En var glad for, at hun var blevet bedre til det der med at gange. Det havde hun synes var svært, men nu var hun ved at få det lært. Og som Edda sagde, at leksikaféen er god, bortset fra, når drengene larmer. Der er nogle ting, der aldrig ændrer sig. Vi har fået en ny folkeskole, fordi vi har en socialdemokratisk ledet regering. Og det samme. Og det samme gælder vores erhvervsuddannelser. Nu rytter vi op, færre retninger, flere timer, mere kvalitet. Vi gør, hvad vi kan for at løse det problem, der stadig er med praktikpladser. Men vi er ikke i mål. Derfor også en stille, men bestemt opfordring til Danmarks virksomheder. Vi har fået en ny og bedre erhvervsuddannelse. Vi har brug for flere praktikpladser. Og kære virksomheder, I har også et ansvar. Men vi er jo ikke færdige, og nu er opgaven så at få et bedre gymnasie. Vi skal have en stærkere sammenhæng mellem gymnasiet og de videregående uddannelser. Vi er ikke i mål, men vi går videre skridt for skridt. For 2 år siden, der sagde vi på vores kongres, at vi ville have den bedst uddannede generation i Danmarks historien. 2 år senere. En god folkeskole er blevet bedre, en ny erhvervsuddannelse, en ny 10. klasse, et bedre gymnasium på vej, et rekordstort optag på de videregående uddannelse. Ja, kære venner, faktisk er der aldrig nogensinde blevet brugt så mange penge på uddannelse, som vi gør netop nu. Vi kæmper for de unge og deres uddannelse. Andre lande i Europa har valgt en anden vej. De skærer i deres velfærd, men vi har valgt at holde fast.
Og takket være en sund økonomisk politik, kan vi nu udbygge vores velfærd. En lille smule hvert år. Vi har fremlagt en plan for, hvordan udgifterne til den offentlige service kan stige 0,6% hvert år frem mod år 2020. Det er ikke guld og grønne skove, det er ikke så meget, det indrømmer jeg blankt. Men det er nok til, at vi kan sikre målrettede forbedringer, som vi har brug for. Og hvis man lægger det hele sammen, så svarer det til, at vi i 2020 har 20 milliarder kroner mere til velfærden. Altså omsorg for de ældre, bedre kræftbehandling, den dygtigste generation, sund økonomi, råd til mere velfærd. Det er jo vores vej. Vores vej, hvor vi passer på det, vi har, sikrer tryghed og får alle med. Og hvad er alternativet til en socialdemokratisk ledet regering? Det skal jeg fortælle jer. Det er Lars Løkke Rasmussen. Og hans opskrift, det er og bliver en giftig cocktail med skattelettelser og nulvækst. Og det er dybest set at kaste Danmark ud i et eksperiment. For hvordan er det med den der nulvækst? Det kære lille barn, som man i Venstre nægter at kalde ved sit rette navn. Og man forstår dem jo egentlig godt. For sandheden om nulvækst, det er følgende. For at sikre velfærden, så skal der altså bruges lidt flere penge hvert år. Det har vi år for år. Nulvækst, det er 0 kroner ekstra år for år. Og derfor vil det være sådan, at Lars Løkke det første år, så skal han finde 3 milliarder kroner. Hvordan gør han det? Jamen det kan godt være, at det første år ikke synes så svært for Lars Løkke, fordi Venstre skærer lidt i udviklingsbistanden, tømmer alle reserverne, så kender vi dem igen. Men år 2, så skal Lars Løkke jo finde 6 milliarder kroner, og så bliver det lidt sværere. Man kan ikke bare skære hjælpen til de fattigste igen, for det har man jo gjort én gang. Og hvem er det så? Er det de ældre, der må holde for? Og 3 skal Lars Løkke så finde 9 milliarder kroner i det offentlige forbrug, hvis den der nulvækst skal holde. Og nu begynder det at blive rigtig svært. 9 milliarder kroner, det er mange penge. Er det hospitalerne, der skal bidrage til nulvæksten, eller er det de unge, der skal have en dårligere uddannelse? År 4, ja, så er det så 12 milliarder. Er det år 4, der skal fyres massivt i den offentlige sektor? Er det nu, vi får brugerbetaling på at gå til lægen? Der er meget, der er uklart, når vi diskuterer Venstres nulvækst. Men der er én ting, der ikke kan diskuteres, og det er, at nulvækst, det er en maskine, der udhuler det, vi i fællesskab har bygget op år for år for år. Hvordan er det så med Venstres skattelettelser? Jamen, må vi få at vide, hvor de skal falde, og hvordan det skal finansieres? I kender selv svaret. Arveafgiften har vi fået at vide skal ned, topskatten lettes, beskæftigelsesfradraget op, ned, op, lettelse. Der er sådan lidt gymnastik i det. I hvert fald er der talgymnastik. Og lysten til at bruge pengene er jo stor. Viljen til at finde den er lille. Nulvækst og skattelettelser, det er Venstres vej. Vi ønsker en anden vej for Danmark. Og hvis man, som jeg, har prøvet at rydde op efter en teenagefest, så ved man, hvad opgaven var efter 10 år med VKO. Altså, det der med teenagefesten, det er hårdt arbejde, og det er ikke alt det, der gemmer sig i hjørnerne, som er lige behageligt. Men den gode nyhed, det er,
at vi stort set har fået ryddet op. Den dårlige nyhed, det er, at Lars, Christian, Søren og Anders, de er ved at varme godt op til en ny fest. Bare i den her uge, så har de konservative brugt 10 milliarder kroner på skattelettelse. Dansk Folkeparti, dem kender vi jo, de vil bruge penge på alt. Liberal Alliance vil have skatten ned til 40%. Og nogle gange kan man blive helt i tvivl om, hvad der egentlig samler de fire partier, udover altså de vilde for at holde fest, og Lars Løkke, han skal sidde for bordenden. Forleden dag så fik vi så noget af svaret. Og hvis man så troede, at det var en vision for Danmark, så blev man selvfølgelig skuffet. Hvis man troede, det var en samlet økonomisk plan, ja, også skuffet. Nej, i disse tider, hvor ungdomskriminalitet i parentes bemærket er den laveste i over 10 år, så er det, som på en god dag samler de fire borgerlige partier, det er sørme, at den kriminelle lavalder skal ned til 12 år. Jeg tør slet ikke tænke på, hvad der sker på en dårlig dag, når de fire er samlet. Husk nu, et af regeringens allerførste lovforslag, det var at hæve den kriminelle lavalder fra 14 til 15 år. Jeg har sagt det før, og jeg siger det gerne igen. Socialdemokraterne vil ikke sætte børn i fængsel. Sådan er det. Så vi siger nej tak til at få Danmark ud i et nyt eksperiment. Det er nu, vi skal holde fast i vores resultater. Vi har så mange. Men det er jo også rigtigt, kære venner, at vi ikke har fået gennemført alt det, vi gik til valg på. Og forklaringen er jo egentlig ret enkel. Vi er en ægte mindretalsregering. Og med en ægte mindretalsregering, så mener jeg en regering, uden at have ubegrænset kassekredit hos vores parlamentariske grundlag, det havde de jo med Dansk Folkeparti. Og det betyder, at vilkårene for min regering, vores regering, jamen det har jo hele tiden været, at vi skal finde flertal for vores politik hver dag året rundt. Og det er egentlig ikke noget, som jeg begræder, fordi vi ønskede jo at bryde med blokpolitikken, og det har vi gjort. Vi har jo et godt samarbejde med Enhedslisten. Enhedslisten har været med til at træffe beslutninger om at bekæmpe fattigdom, styrke den kollektive trafik, fremrykke offentlige investeringer og trække Danmark i en grønnere retning. Men vi er også af og til uenige med Enhedslisten. Lad mig give et eksempel. For os socialdemokrater, så har det været vigtigt at rette op på den forsømte konkurrenceevne, som vi overtog fra den tidligere regering. Og det har vi gjort. Vi vil gerne have, at der er produktionsarbejdspladser i Danmark. Og derfor har vi jo forbedret vilkårene for vores virksomheder. Vi har sænket skatter og afgifter for at sikre, at vi stadig har arbejdspladser i industrien i Danmark. Og det er jo en reel og konkret forskel på Socialdemokraterne og Enhedslisten. Og derfor så er det ikke alle opgaver, vi kan løse med Enhedslisten. Det er ikke noget nyt. Det gjaldt i 90'erne, og det gælder også i dag. Så var vi jo en regering først på tre partier.
Vi tog opgaven på os. Undervejs valgte SF så at træde ud af regeringen. Det er jo både, det var en fair og en frivillig beslutning. Og i dag har vi et godt og tæt samarbejde med vores venner i SF. Og til SF vil vi sige, I er også grund til at være tilfredse med resultaterne. Nu er vi så to partier, der løfter ansvaret med at skaffe flertal hver dag. Og det har vi prøvet før. Men det vi ikke har prøvet før, det er, at der kun er et andet parti i Folketinget, der er parat til at påtage sig et regeringsansvar. Et andet parti. Dansk Folkeparti, ja, de vil jo først i regering den dag, Pia Kjærsgaard kan sige noget pænt om Socialdemokraternes formand. Det sker nok aldrig. De konservative, ja selv de konservative, de tøver med at tage ansvaret. Det kan godt være, det er fair nok. De skal også lige finde ud af, hvem der bestemmer i deres egen butik. Og man har indtryk af, at først den dag fri narko til eget brug bliver en del af en borgerlig regering, jamen så er der også plads til Liberal Alliance. Og man spørger sig selv, hvorfor alle de krumspring? Og det skal jeg sige, ansvaret i en krisetid, det slider. Det ved vi, og det ved vores modstandere. Tag nu bare debatten om løftebrud. Den har været rigtig hård ved os, ingen tvivl om det. Men lad os lige huske på, at man altså ikke kan gennemføre mere politik, end det, man har flertal til. Og at vi jo har fået gennemført langt, langt det meste af det, vi gik til valg på. De borgerlige partier, de har jo travlt der med at tale om løftebrud. Og det er vel ikke mere overraskende, end at Copenhagen 40, de støtter Venstre. Eller faktisk var det ret overraskende, at de gjorde det. Men det kan ikke komme bag på nogen, at en borgerlig regering, eller de borgerlige angriber os, og Venstre, de holder sig bestemt ikke tilbage. Ja, nogle gange så tror jeg faktisk, at de har indført sådan en bonusordning over hos Venstre, hvor jo grovere påstanden, jo mere får de i bonus over hos Venstre. Det siger så lidt om Venstres økonomi, at de har råd til at have Søren Pind med i den ordning. Men mon ikke, der er faldet en stor slat bonus for følgende kommentar og fantasifulde påstand fra et af medlemmerne i Venstres folketingsgruppe. Og jeg citerer. Der blev født flere børn, da vi sad i regering, men nu har regeringen gjort det utrygt at være børnefamilie med alle de løftebrud. Tak for kaffe. Og for en god ordens skyld skal jeg minde Venstre om, at Socialdemokraterne kan faktisk rigtig godt lide børn. Og at det første, vi gjorde, det var at afskaffe den dybt asociale brugerbetaling på kunstig befrugtning, som netop Lars Løkke Rasmussen havde indført. Vi står fuldstændig på mål for den politik, vi har ført. Og når venstrefolkene kommer bulrende med deres bål og bram og råber om løftebrud, ved I hvad? Så skal vi ranke ryggen. Vi gik til valg på, at arbejdsløsheden var for høj. Nu er den faldet. Vi gik til valg på, at der skulle bringes orden i dansk økonomi. Det er sket nu. Vi gik til valg på, at vi ville have en bedre kollektiv trafik. Nu har vi en togfond. Vi gik til valg på, at der også i fremtiden skulle være råd til vores velfærd. Nu har vi sikret, at vi kan investere 20 milliarder i sundhed, omsorg til de ældre, uddannelse i de kommende år. Jo,
Der er også ting, vi ikke har gennemført, selvom vi kunne det. Og det ved vi alle sammen, at der er den slags ting. Tag bare øremærket barsel, som vi her har diskuteret rigtig mange gange. Det er jo et forslag, som vil fremme alt det rigtige. Og hvis målsætning jeg, som jo faktisk var feminist før jeg blev socialdemokrat, støtter fuldt og helt. Og jeg er stadig begge dele. Det er godt, at mænd tager del i deres børns barsel. Selvfølgelig er det det. Men sandheden er, at vi ikke engang selv var helt sikre på, at vi havde fundet den rigtige løsning. Fordi den løsning, der var, reelt ville betyde en samlet barselstid, der var mindre. Altså mindre tid hjemme for børnene. Vi har stadig det samme mål. Vi skal bare finde andre veje. Det var et valg. Vi er en ægte mindretalsregering. De andre, de har dømt os ude fra dag et. Alligevel har vi opnået mere, end vores modstandere frygtede, og også mere, end vi selv turde drømme om. Venstre, I kan bare komme ind. Alle ved, at den parlamentariske virkelighed til tider har gjort det vanskeligt at være socialdemokrat. Og det gælder jo ikke mindst i det spørgsmål, som optager rigtig mange af jer og mig, nemlig den dagpengereform, som Kristian Thulesen Dahl helt af egen drift fandt på. I 2010 der sagde de borgerlige, anført af Inger Støjberg, at mellem 2.000 og 4.000 ville falde ud af dagpengesystemet. Det passede jo så ikke. Over 40.000 har nu opbrugt deres dagpengeret. Og derfor har vi handlet. Til i dag er der jo faktisk sikret forsørgelse i op til 4 år til de mennesker, der har opbrugt deres dagpengeret. Stik imod Venstres og Dansk Folkepartis oprindelige ønske. Ja, regeringen har faktisk i alt brugt over 3 milliarder kroner på at afbøde konsekvenserne af Thulesen Dahl-reformen. Milliarder kroner, det er mange penge i en økonomisk svær tid. Socialdemokraterne har gjort en forskel for tusindvis af mennesker, som stod til at have opbrugt deres dagpengeret. Præcis, kære venner, som man selvfølgelig kan forvente af en socialdemokratisk ledet regering. Selvfølgelig har vi gjort noget. Men når jeg har fulgt debatten, så har det alligevel i perioder nærmest virket som om, at det var Mette og Bjarne og jeg selv, der har opfundet reformen, og intet kan jo være mere forkert. Jeg forstår godt frustrationerne. Det gør alle socialdemokrater da. Men lad os rette frustrationerne mod reformens bagmænd. For det gavner jo ikke vores sag, hvis vi selv skaber det indtryk, at det er socialdemokraternes skyld, at dagpengereformen overhovedet er til, og at den ikke fungerer. Husk på, at Lars Løkke er ligeglad. Og husk på, at Dansk Folkeparti gennem 3 år har forsøgt at finde en grimasse, der kunne passe. Det er os, der hele vejen igennem har talt de arbejdsløses sag. Og vi har gjort det ud fra et vanskeligt udgangspunkt. Fakta er, at ved valget i 2011, så fik de partier, som gik ind for dagpengereformen, de fik flere stemmer
ikke færre. Flere stemmer, ikke færre. Valgets tale var jo faktisk, at dagpengereformen skulle bestå. Og selvom vi socialdemokrater har mange talenter, så kan vi ikke vende op og ned på den politiske tyngdekraft i Folketinget. Det handler ikke om at være stærk eller svag eller en god eller dårlig forhandler, klog eller mindre klog. Nej, det handler om 90 mandater i Folketinget. Og jo, vi havde et valg. Det var selvfølgelig en mulighed at lægge armene over kors og så lade VKO fortsætte. Det kunne vi godt have gjort. Men det valgte vi ikke at gøre. Jeg traf et valg. Den socialdemokratiske ledelse traf et valg. Vi tog ansvaret, og vi indgik en aftale om regeringsgrundlaget. For vi må ikke glemme, at regeringen består af to partier, to forskellige partier. Med forskellige prioriteringer, forskellige vurderinger, og det er jo derfor, vi har en aftale. Og det er jo netop fordi, vi overholder vores aftaler og stoler på hinanden, at vi kan få ting til at ske i dansk politik. Og derfor, den tillid, der er i sådan en aftale, den er dyrebar. For den tillid har været grundlaget for, at vi har haft socialdemokratiske statsministre gennem tiderne. Og derfor holder jeg som Socialdemokraternes formand fast i, at vi skal overholde de aftaler, vi har lavet med andre, og det gælder også vores regeringspartner. Sådan må det være. Og vi skal heller ikke glemme, hvad aftalen også betyder. Jamen tag bare kampen mod social dumping. Efter 10 år med VKO, så sker der nu endelig noget, og det virker. ID-kort på byggepladserne, skærpet straf for svindel og humbug, ny indsats mod ulovlig godstransport. Og nu vores forslag i det her års finanslov om at hæve fradraget for de faglige kontingenter, det er et forslag, som betyder noget for 1,3 millioner danske lønmodtagere. Det er et forslag, som er et rygstød til deres rettigheder. Alt det har jo ikke blevet til noget uden vores aftale med de radikale. Og derfor vil jeg også sende en hilsen til vores radikale partnere i regeringen. Det er os, der sammen har skabt og udbygget vores velfærdssamfund. Men jo, debatten har været svær, og den har krævet rigtig meget af os alle sammen. Og derfor er det også vigtigt for mig at sige klart her i dag, når så mange socialdemokrater i partiet og i fagbevægelsen har vendt sig kritisk mod dagpengereformen, jamen så er det jo ikke dem, der er noget galt med. Nej, det er dagpengereformen, der er noget galt med. Og det var jo også derfor, at vi stemte imod den dagpengereform. Jeg er ikke i tvivl om, at det folketingsvalg, der skal afholdes inden for det næste år, det kommer til at handle om retningen for Danmark.
Det kommer til at handle om de store spørgsmål, som vi alle sammen har optaget i vores samfund, om vores, hvilken fremtid vi skal have med hinanden, hvordan rettigheder og pligter skal følges ad, om den tryghed, der skal være for lønmodtagerne. Og derfor kommer det jo også til at handle, naturligt nok, om dagpenge. Og jeg har tre anbefalinger til danskerne. Hvis man ønsker et andet dagpengesystem, end det Kristian Thulesen Dahl opfandt, så er min klare anbefaling at stemme på et parti, der var imod fra dag 1. Første anbefaling. Hvis man vil være sikker på, at et nyt dagpengesystem indfases på en ordentlig måde, så er min anbefaling at stemme på et parti, som har vist vilje konkret til at hjælpe de mennesker, der er kommet i klemme. Og hvis man vil være sikker på, at dagpengesystemet ikke om 2 eller 4 år bliver kastet op i luften en eller anden sen nattetime, hvor Kristian Thulesen Dahl har fået flæskesteg, men rent faktisk holder, jamen så er min anbefaling at stemme på et parti, der tager ansvar og står ved aftaler, også når det er lidt svært. Kære kongres, der er kun ét parti, som lever op til alle tre anbefalinger. Der er kun ét parti, som har kæmpet med næb og klør mod reformen, som har knoklet for at hjælpe de mennesker, der er kommet i klemme, og som samtidig har indgået aftaler og overholdt dem for at skabe de vigtige resultater. Og det er os. Det er Socialdemokraterne. Vores modstand mod dagpengereformen er dybfødt. Vores vilje til at tage ansvar er stålsat. Vi er socialdemokrater. Og vi vil ikke have mere hovsapolitik fra Dansk Folkeparti. Og det er jo derfor, vi nu har nedsat en dagpengekommission, som skal kigge ordentligt på det. Og jeg har nu bedt Dagpengekommissionen om at fremrykke sin betænkning fra 16, sådan at de allerede om et år kan være færdige. Og det betyder, at vi allerede kan komme i gang der. Dagpengekommissionens formand har forsikret mig om, at det kan godt lade sig gøre. Det er ikke nogen hindring for et solidt og godt stykke arbejde. Det vil jeg gerne takke for. Og med Dagpengekommissionens analyser og anbefalinger, så vil et nyt folketing gå til opgaven og kunne komme i gang med at skabe en ny dagpengereform. Og et nyt dagpengesystem skal selvfølgelig kunne træde i kraft så hurtigt som muligt i januar i 16, gerne 1. januar 16. Vi vil handle. Og jeg er ikke i tvivl. Jeg er ikke i tvivl om, at danske lønmodtageres interesser i de forhandlinger, de vil være bedst varetaget af stærke socialdemokrater. Vi vil have et nyt dagpengesystem. Det får vi. Kære alle sammen, vi skal vinde valget. For alternativet, det er Lars Løkke og nulvækst. Og kampen mod social dumping, det vil jo så blive lagt i dvale. År for år
vil velfærden blive udhulet, og de borgerlige de bliver ved, til de har fået det Danmark, som de ønsker sig. Stærkere markedskræfter, svagere fællesskab, fattigere velfærd for de mange, større velstand for de få. Så ja, der er meget på spil i den kommende tid. Og derfor er det også så vigtigt, at vi vælger at stå sammen. Vi vil udbygge velfærden, sikre trygheden, vi vil sikre ordentlige løn- og arbejdsvilkår for lønmodtagerne, vi vil sikre, at de unge bliver den bedst uddannet i den næste i Danmarks historien. Vi vil sikre bedre kræftbehandling. Vi vil gøre op med uligheden i sundheden. Vi vil sikre en solid økonomi, hvor pengene passer. Ja, vi vil passe på Danmark og hinanden. Og alt det ved vi godt, at vi i fællesskab kan få til at ske. Men det kræver, at vi står sammen. At vi står i vores aftaler, og at vi står sammen om de resultater, vi har skabt. Kære kongres, vi har haft regeringsansvaret i 3 år. Der er mindre end 1 år, til vi møder danskerne ved valget. Det er nu, at vi som parti skal vælge. Vi skal vælge, om vi vil ærge os over alt det, vi ikke nåede. Eller om vi er stolte over, at vi har ført Danmark gennem krisen med vores solidaritet og fællesskab i behold. Vi skal vælge, om vi nidkært vil finde fejl og mangler hos os selv. Eller om vi vil fortælle danskerne om, hvad nulvækst betyder for velfærd. Vi skal vælge, om vi vil bøje nakken og tro på de borgerlige skræmmekampagne om, hvem vi er. Eller om vi en gang for alle siger til os selv og resten af befolkningen, vi er socialdemokrater. Vi gør det, der er bedst for Danmark, og alle skal med. Kære socialdemokrater, det er bedst for Danmark. Vi skal vinde det valg. Vi kan, og vi skal. Vi vinder det valg, og vi gør det i fællesskab. Kan I have en rigtig god kongres.